Antboy er jo et symbol på selvopofrelse og heltemod. Han har gjort denne her by, vi lever i, til et tryggere sted. Hvem er du? Antboy har tilsyneladende fået konkurrence fra en helt ny forbryderbekæmper. Og Antboy, det er bare dig. Hvad mener du med det? Jeg troede, det var ham der skaterhelten. Han er bare så hurtig, ikke? Og så hjernedødt svedig til at slås. Er det ikke dig, der altid siger, det er vores pligt at beskytte Middelund? Ikke mod andre superhelte. Han er jo ikke nogen superhelt. Du er misundelig. Måske skal du bare lade ham klare forbudene i Middelund fra nu af. Hvorfor er det så vigtigt for dig, hvad andre mennesker synes? Jeg hedder Alicia Dufort. Jeg er den nye administrerende direktør. Jeg har besluttet mig for at sige ja til deres tilbud. Jeg har hyret Albert Gimmelkro til at producere sit Hercules-serum, der gav Loppen sine kræfter. 2 superhelte mod 1 superskurk. Hvad for en superskurk? Default eller Loppen? Jeg ved ikke, hvad I er ude på. De stopper nu. Det var det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Pas på. Ved du ikke nok? Jeg skal nok klare det her. Jeg holder øje med dig. Loppe. Pissemyre.